Vil du støtte børnetelefonen og samtidig tjene penge til din klasse, klub eller forening? Vi søger skoleklasser, klubber og foreninger til at sælge Børns Vilkårs nye julekalender 2020. Hver gang du sælger en kalender, tjener du op til 23 kroner til fælleskassen. Læs mere og bestil julekalenderen allerede nu på børnsvilkår.dk/lotteri eller ring til os på telefon 27 26 55 99.